Hej Rasmus, det er super dejligt, at du havde tid til at snakke med os. Det er så hyggeligt, at I kunne kigge forbi. Ja. Altså, nu ved jeg, at du har optrådt en del gange på Ringsted Festivalen. Ja. Hvordan får du til at blive... Eller er det lige specielt hver gang, du er her? Det synes jeg. Altså, jeg har jo også nogle gange spillet lidt tidligere på dagen. Og det er en helt anden energi, der er der. Nu her i aftes var det jo helt mørkt, og det gør noget ekstra for lyset. Hvorimod man nogle gange, når man spiller om dagen, så... Jeg har sådan en stor spot lige i fjeset, så nogle gange kan jeg have svært ved at faktisk at se publikum. Så det er faktisk to meget forskellige oplevelser. Men jeg synes nok, det er ret fedt at spille her om aftenen, hvor folk på en eller anden måde er lidt mere klar på at fyre den af og holde en fest. Hvilken sang var den fedeste her i aften spillet? Det er sjovt, for Nico sagde lige, min manager, som står her, han sagde, at da vi spillede Sandstorm, så var det som om, at der kom en lille vind på det tidspunkt, og så fik det alt det her konfetti til at vivle rundt, og det så sådan ud som om, at det var noget, vi havde betalt rigtig mange penge for at få lavet sådan nogle special effects. Så det var nok meget sejt, synes jeg. Men jeg synes, at nogle af de der meget festlige sange kan være rigtig fede, men jeg synes også, det er fedt ligesom at have en sekvens i koncerten, hvor man tager den lidt med ro og synger nogle lidt mere følsomme sange. Nu lagde jeg mærke til, at du fik nogle gaver fra publikum. Ja. Hvad er det mærkeligste eller det fedeste, du nogensinde har fået? Jeg har fået rigtig mange virkelig mærkelige ting, som jeg måske ikke skal komme nærmere ind på, men jeg synes, det er sejt det her, at det er som om, at jeg er begyndt at få rigtig mange baby-ting, og det har jeg fået i dag, og det er da bare for fedt. Jeg synes virkelig, at det er sødt af folk at komme med gaver. Hvis du nu selv kunne vælge, hvilken sanger i hele verden kunne du så godt tænke dig at lave en duet med? Jeg går ud fra, at det skal være levende mennesker, vi taler om. Ikke? Du må helt må jeg godt bestemme. Blive, så er der ingen tvivl om, at jeg... helst ville have indspillet en sang med Michael Jackson. Det kunne være sindssygt. Det må nok være det ultimative. Hvilken festivalkoncert er den bedste, som du selv har været til? Jeg synes, jeg har været til mange fede. Jeg husker, at vi et år på Skanderborg, efter vi selv havde spillet, så dagen efter, der fik vi lov til at se Toto. Det var bare for svedigt på Skanderborg, synes jeg. Det var virkelig. Det husker jeg som noget helt specielt. Mit allersidste spørgsmål. Hvis du nu kunne få lov til at gå helt ubemærket hen her på Ringsted Festivalen, hvordan tror du så, at din dag ville se ud? Altså, hvad du tænker, hvis jeg bare kunne gå ud og... Ja, har der ikke nogen, der ville genkende dig? Jeg tror, jeg ville fyre den af lige præcis, som alle andre mennesker gør. Og forhåbentlig få et par øl og bare nyde livet. Det var det. Tusind tak, fordi du havde tid. Det var hyggeligt. Vi ses. Hej.